Hej alle sammen og velkommen til bilpodcasten. I dag Der har vi lige to spændende nyheder til jer. Og den ene den kommer fra Dansk Statistik, som har lavet en opgørelse over hvor mange elbiler og biler der generelt er blevet solgt i løbet af det sidste års tid. Andreas, du har også en nyhed med. Ja, og det er faktisk fra en en youtuber, der mange kender ham som Tesla Bjørn. Men øh, han hedder Bjørn Nyland. Og han har i årvis testede elbiler og deres rækkevidde og opladningshastigheder og sådan noget. Og det er faktisk en opladningshastighed med en uh, model, y, vi skal snakke om. Ja, men uh, skal vi ikke tage uh, din nyhed først? Det kan vi godt. Fordi noget af det, vi er rigtig glade for her på Bilpodcasten, det er, at vi kan se den her udvikling, der er, hvor at, uh, Danmarks befolkning de er lige så langsom ved at få øjnene op for, at den rigtige vej at gå, det er over på elbilerne. Det synes vi jo. Yes. Vi vil gerne, vi vil gerne uh, supportere den, uh, den grønne omstilling her, i hvert fald i forhold til det her med at, at stille om og komme over i, uh, i grønt transportmidler og dermed køre på grøn strøm, som vi jo gør i Danmark. Ja. Men nyheden, den går egentlig på, at de har lavet den her opgørelse, som uh, hvor de sammenligner med et år tilbage. Og uh, det de siger, at det er, at nu her, der bliver hver fjerde bil til danske husholdninger. Det er altså en elbil, der bliver solgt der. Ja, fjerde bil. Det er noget. Det siger jeg ikke så let. Og så øh, vil jeg lige prøve at sætte et par grafer ind i videoen, men nu skal jeg nok prøve at øh, forklare det sådan rimeligt i forhold til alle jer, der lytter med på Bilpodcasten. Men de har lavet sådan en sammenligning her over de sidste, det er faktisk øh, tre år, hvor man kan se, hvordan fordelingen lige så langsomt går i en kurve, hvor den grønne, det er elbiler, og den blå, det er benzinbiler, orange, det er plug-in og hybridbiler, og så den grå, det er dieselbiler. Og der kan man altså se både en sammenligning for erhverv, men også en sammenligning for husholdningsbiler, altså private hjem. Og det er ret tydeligt at se, at dieselbilen, den, altså den er jo falden fra nærmest 90 procent, altså det vil sige de sidste 10 procent, der var tilbage, det var diesel. Det var det, man, man købte umiddelbart en gang før 2021, og der er vi altså nede på 2-3 procent efterhånden. Jamen det er jo også, passer jo godt over, over hvad hedder det? Der, der er kommet nogle nyheder nu her med at komme af med din dieselbil, men øh, ja. Ja, hvis alle pl lige pludselig gør det her nu, her, så bliver det jo absolut ingenting værd. Ja, så. men jeg er heldigvis glad for min dieselbil. Så, øh, ja, du kører diesel. Ja. Jamen jeg vil gerne have en elbil, det har jeg sagt flere gange. Ja. Der er jeg nået til. Jeg skal bare lige finde økonomien til det også. Øhm, men så kan man også se, at uh, plug-in hybriderne, de er altså heller ikke så populære, som de var tidligere altså de har været helt op at tage op mod 20-25% af markedet i en, i en periode fra 21 til 2022, til 22 cirka. Mm. Da de solgte allerbedst. Men nu er de nede på cirka 10%. Og så har vi så benzinbilen, som jo også er faldende, hvor den tidligere havde en markedsandel på lige omkring 60% og den er nede og og rammer lige omkring 50% nu her. Hvorimod elbilen den er så gået og nu snakker jeg udelukkende om hjemme i det private hjem. Den er gået fra lige omkring de her 5-6% tilbage til før 2021 og nu er den altså helt op og sælge i noget der der ligner 40% af de solgte biler. Det, det er det ret vildt. Ja. og hvis det kommer til at fortsætte det her, jamen så var det jo ikke længe før at politikerne de når deres mål, og jeg mener at det er 20% af alle biler de skulle køre på el i 2025, så vidt jeg husker, eller var det 2030? Ja, 2030, der var der snak om en million elbiler. Ja, det er en million elbiler, ja. det er rigtigt. Ja. Øh. Så en million elbiler i 2030, og det tænker jeg, det når vi snilt med, med den fart, vi er på lige nu. Ja. Fordi at uh, PT, så kører der 177.300 elbiler rundt i Danmark. De er altså blevet solgt i løbet af de sidste par år. Ja, og det var det. Det havde taget 100 år for at sælge 100.000 elbiler, og det har taget et år for at sælge yderligere 70.000 biler. Så du, du, sagde 100 år for at sælge? 100.000 elbiler i Danmark. Hvorfor siger du 100 år? Jamen, det, det er jo fordi, den, hvad hedder det, det, er jo mange, mange år siden, den allerførste elbil, den kom. Den kom jo tilbage i 1893. Uh, 18, du må... 18... 1881 er jeg ret sikker på. Fordi 1881. Jeg har, lige, jeg har lige været ved at forberede ja. en episode i forhold til... Vi laver jo øh, en serie af episoder, hvor vi hylder nogle af de vigtigste elbiler i forhold til dansk elbilshistorie. Mm. Og de kommer ud som en slags adventskalender her i Bilpodcasten, så det kan I godt glæde jer til. Ja. Der er altså ja. en del viden og øh, sjove finurligheder i, i, den her, øh, ja, i den her serie af podcast, som vi laver. Og det er de fire biler, som vi ser, har haft den største indflydelse på dansk ja, dansk ja. elbilshistorie. Ja. Ikke? Altså, jeg kan ikke lige. Jeg mener, at jeg så det i god aften Danmark eller måske i morgen Danmark. Nu er det jo mørkt hele tiden, når de optager, så det er jo svært. <laughs> Men uh, der var der en, der sagde det her med, at det tog simpelthen 100 eller det har taget 100 år at sælge 100.000 elbiler, og på bare et år, så har man gjort eller solgt 70.000 elbiler, det, det er altså ret imponerende. Ja, må man sige. Ja, det er, det er helt vildt. Ja. Men en anden ting, der også er lidt sjov, det er, at andelen af leasing, det stiger altså også, privat leasing, det stiger også til de private forbrugere, i forhold til at, hvad man ligesom så tidligere, der blev solgt. Så, så for de sidste 12 måneder, der er leasingdelen sten fra 26,2% til 32,7% af de biler, der bliver solgt. Jeg har egentlig en idé til hvorfor, at man går ud og så privat så en elbil, og det er jo fordi, at man ikke rigtig er sikker på, hvad der sker med de her priser sådan som de farer op og ned lige nu. Ja, Elpriser når snakker du om ikke også? Nej, jeg snakker faktisk om øh, priserne på elbiler. Okay. Ja. Fordi de har jo også vandret noget op og ned her i løbet af de sidste mange år. Altså eller ja. det sidste år især. Ja. Altså der tester Tesla de meldt ud med deres øh, tilbud på på Model Y og, og, også Model 3, hvor de virkelig bare sank priserne. Ja, skraldt. Skrald der, skete der jo altså virkelig meget med markedet, og siden da, der, der har det været et roligt marked i forhold til elbiler. Ja. Så jeg tænker også, hvis jeg skulle have en elbil lige nu her, så vil jeg stærkt overveje og over privatlisten. Jamen, så tror jeg da også stadigvæk, at folk, de har i, baghovedet, det er jo ikke engang andet end et år siden, at elpriserne stak fuldstændig af. Ja. Så, så det tænker jeg også mange har i baghovedet, at uh, kan det nu, altså nu skal vi ud og bruge ekstra ekstra penge på at få en elbil, kontra at egentlig få en brændstofbil eller noget, så skal de penge jo så hentes ind igen. Ja. Uh, og hvis elpriserne de er stukket helt af, jamen, så tager det jo bare det meget længere tid at få hentet besparelsen hjem. Ja, altså der er jo ingen tvivl om, at det er billigere at køre elbil. Det har vi uh, fået... Eftervis gang på gang, når vi har testet en elbil. Mm. Og, øhm, og der sammenligner jeg jo med med min egen dieselbil. Og, øh, og der kan jeg jo se, at så snart vi begynder at nærme os 4 kroner og 20, 4,5 pr. kWh, ja. så, øh, så skifter kurven, og så bliver det billigere at køre dieselbil frem for elbil. Men vi skal altså helt derop på prisen. Så kan du selv gå hjem og kigge på din app, hvis du har en app, hvor du kan følge dine strømpriser, og så se, hvor tit at prisen den er deroppe, når du for eksempel lader dig om natten. Ja, der har FDM jo været ude og sige, at vi skal helt op på 9 kroner, og de tager jo simpelthen alt med i værksteder, og alt muligt. Så spørgsmålet er... Jamen, jeg sammenligner udelukkende altså selve kørslen. Ja, ja, det er ja. Og det, er jo, det, det, synes jeg også er vigtigt, at man gør, fordi det andet, det er jo svært. Man kan jo vinde en mandagsbil så, ja. så man kan være uheldig på mange måder. Men altså, man kan bare se sådan, i forhold til, til salget, hvis vi, hvis vi sammenligner fra sidste år til i år, så er der blevet solgt 83,1 procent flere elbiler i år, end der blev sidste år. Ja. Så det går den vej. Det, det går bare den vej. Det, og det, det, det er, det er fedt. spændende. Ja. Men der er også kommet væsentligt flere biler at vælge imellem. Jo. Ja. Det skal man også lige huske på. Og der kommer også flere ladestænger hele tiden. Men igen så snakker man også om at man mangler de her ladestander, de, de langsomme ladere ind i byerne. Som altså tager man København, hvor man fejrer at uh, der var blevet sat 3000 op nu her, men der var over 120.000 offentlige parkeringspladser ja. i København. Yes. Så det er jo en dråbe i havet, kan man sige. Det skal følge med. Ja. der det, det har Danmark en opgave i forhold til vores infrastruktur det er helt sikkert. Det, må man sige. Men jeg tænker ikke, at jeg vil sige så meget mere om det her. Jeg lægger, jeg lægger rapporten op på vores hjemmeside, så man også selv kan gå ind og læse den for den statistik, og så kan man dykke mere ned i det, hvis man har lyst til det. Og så kommer der, hvis man kigger med på YouTube, så kommer der selvfølgelig lige lidt screenshots og lidt fra, fra selve rapporten, så det giver mening, det vi taler om. Ja. Men øh, så lad os gå til øh, den her. Jeg vil ikke kalde den en nyhed måske, men øh, det er ikke lang tid siden, den blev udgivet på YouTube med øh, Tesla Bjørn her. Hvor at han simpelthen øh, har en øh, Model y, øh, og mange kender den som Standard Range, den helt billigste Model y, Og det er jo med det her, hvad hedder det, LFP-batteri i. Ja. Så simpelthen... Men hvad er LFP-batteri? Hvad er det for noget? Ja, det er, det er jo bygget på øh, jern-ion-batteriet ja. Ja. Så det er, det er heller ikke så skadeligt i forhold til miljøet. Og man har også ret sikret på børnearbejde ja. i det, at der ikke er noget i det. Men har det, har det ikke også fået skyld for på et tidspunkt måske at være? mindre øh, energieffektiv eller i hvert fald knap så energitæt som det er, de nye batterier. Jamen det er slet ikke så energitæt som de nye batterier. Altså. Nej, nej. Og det er, det er fordi det det er faktisk tungt også. Altså det, og det er jo på grund af at det ikke er energieffektivt. Så på mange måder, undskyld. Så på mange måder der taler du faktisk det batteri ned lige nu. Lidt ned ja. ja. Men nu skal vi til at snakke det rimelig meget op, men ikke alligevel helt, fordi at tit så kigger man jo på ladekurven der hedder fra 10 til 80 eller sådan noget. Men den her, den øh, altså skærer sig altså faktisk lidt ud fra, fra 10 til 99 procent. For det går lidt galt for den, når den skal fra 99 procent op til 100. Så tager den lidt evigheder for de sidste mm. Sekunde. Og der har vi... Øh, der har han lavet en test sådan med uh, Ionic 6 også, Og Ionic 6, den har jo lidt et større batteri, og, og den kan altså skyde afsted ret hurtigt. Men yeren her, den har et 60 kWh batteri, og når man er kommet op til 50 i den, så lader man altså stadigvæk med 162 kW i timen. det er ret godt. Og hvis man så tager... er, der, er der forskel på, hvad for en Tesla Model Y du har? Har alle Tesla Model det batteri? Nej. Nej. Fordi når du så går op og øh, køber den, der hedder Long Range eller Performance udgaven, så får du et... Øh, nu, kan, nu kan jeg ikke lige huske, hvad de hedder, de batterier. Jamen, du får et, øh, et, et andet batteri, ikke? Ja, men det er en anden kemi, der er i det batteri. Nickel calcium? Ja, det er ja. nok det. Men, øhm, men den gør simpelthen det her, at den fra 10 til 50 procent, det klarer den på 9 minutter. Og øh, umiddelbart er det jo egentlig meget fint. Altså, i hvert fald i nogle af de biler, vi har testet. Hvad sagde du, fra 10 til hvad? 50 procent? 10 til 50 procent. 9 minutter. Ja, det er ja. fint. Det er, jo, øh, det er jo rimelig fornuftigt. Ja. Det, der så er interessant, det er, at øh, så gør den det til 80 på 20 minutter. Det er egentlig også meget standard. Mm. Og nu kommer det helt vildt interessante, det er fra 10 til 99 det gør den på 35 minutter. Og der er rigtig mange af de biler, vi har testet, som bare slet ikke kan være med der. Ja, fordi de, det er som om, at så har vi nået, jeg vil faktisk sige mange af dem, når de når 70, så drosler de væsentligt meget ned, og også nogle gange 50 bar. 50 procent, så drosler de meget ned. Jeg tror, det er vigtigt lige for forståelsen i forhold til troværdigheden i det her. Det er jo, at ham her Testerbjørn, han bor i Norge, og han har testet det her på en ladestander i Norge, hvor det er køligt udenfor på det tidspunkt, hvor han gør det. Ja. Og det, sådan har det været med alle de biler, han har testet. Så det vil altså sige, at du kan godt regne med, at det her det godt kan lade sig gøre på en almindelig kølig vinterdag i Danmark, hvor du har omkring frysepunktet. Ja. Fordi det er cirka den temperatur, han har testet det. Ja. Og det er altså bare, det er bare helt vildt at se det. Fordi nu har vi lige haft en anden testbil, som ikke havde forvarmning af batteriet. Altså hvad det betyder? Det betyder jo, at du skal vente ekstrem lang tid, og den lader på ingen måde hurtigt, hvis du har en elbil med et batteri, som ikke kan forvarme. Så det vil jeg altså virkelig overveje, hvis det er sådan, at jeg ved, at jeg skulle ligge og køre meget rundt og lade på de her hurtige ladestander, så vil jeg, så vil jeg simpelthen vælge de biler fra, som ikke kan, kan, forvarme deres batteri. Fordi i vinterperioden, altså det var jo latterligt. Jeg, jeg sad og holdt der og, og skulle lade fra, og det var bare for at komme videre. Fra 40 procent til, jamen var det omkring 75 procent, så gad jeg simpelthen ikke at, at, vente længere. Og det tog mig jo 35 minutter i hvert fald. Ja. Og så kom så... der en Tesla ind ved siden af, og, og han lavede jo fra fra 20 til 80 og var væk før jeg øh, skulle ja. til at koble fra. Det ja. var jo helt segrent. Ja. Altså, og det og det er det, hvor at man øh, altså, men det, det er jo fordi det her med man har altid snakket om op til 80. Og det er der de tit siger, at det er det vi. Og det er vel de fleste også gør. Men har du nu øh, skal bruge næsten 100 eller sådan noget, så går det altså relativt hurtigt her. Og det der er sjovt, det er når den står her. Nu kan jeg jo se bill Vi har taget nogle billeder af og det kommer på vores YouTube, men når den står her, så har du 99% og så lader den stadigvæk med 34 kW i timen. Ja. Det, det er altså ret højt. Og det, det er jo det, hvor vi har prøvet, altså når du kom til 50% med nogle nogen ja. biler, så, så lader den måske med 34 kW i timen derfra. Og det, vi vil lægge mærke til, når I kommer ind og kigger på YouTube-kanalen og så ser de her screenshots, at vi har lagt ind, der er jo lige blevet mærke i, at Hyundai Ioniq 6 batteriet det er større, ja. så man kan ikke helt sammenligne. De andre biler, der er, det er 60 kWh, men det er 77 kWh, der er på, på den bil. Så derfor så er det ikke helt sammenligneligt i forhold til tiden, fordi den jo propper væsentligt mere strøm ind på batteriet ja. på den samme periode. Så det er ikke 100% sammenligneligt lige det. Nej, men det er, det er, for ligesom at, at sige det her med ladekurven, hvor vigtigt det faktisk er og det er, hvor længe den bliver ved med at lade så hurtigt som muligt, den kan. Jamen også det her med, at selvom du har en standard range fra, Tesla, hvor du lige netop får det her LFP-batteri med i, jamen så er du altså relativt godt stillet, fordi at du, kan, du kan lade langt op, uden at du bliver straffet på din opladningshastighed til sidst. Mm. Og så på den måde rent faktisk komme kom videre, selvom du skinner lade lidt oftere. Ja, og det der, er, det der er så... Oh, altså, lidt sjovt med det her, det er, at Altså standard range, eller den billige udgave her, som vi snakker om, den er faktisk blokeret til at maksimalt kunne lade med 170 kW i timen, hvor at uh, long range'en og performance udgaven de kan altså lade med op til 250 kW i timen. Men de har altså et større knæk, et hurtigere ja. knæk i deres ladekurve. Ja. Så det er, det er begrænset, hvor, hvor meget forskel der er. Selvfølgelig, hvis man kører til Italien eller langt, så skal du have nogle ekstra ladestop, fordi at batteriet er ikke så stort, og du kan ikke komme så langt. Ja, fordi til sammenligning, så da Standard rangen havde nået 99% af, af opladning, der var øh, den almindelige Model y med det her batteri fra Cattle, altså Blade-batteriet, mm. der var det på, hvad står 87,3%. Ja. Procent. Så, ja. så der havde den jo overhængt. Ja, så de har altså... Øh, lavet noget ved de her batterier, og det er det vi skal frem til, fordi så, så bliver der snakket om at det her, det er et 400 volt system og mm. uh, Ioniken, den har et 800 volt system, og det skal nok benefit den i, i fremtiden. Det er jeg sikker på, men kan man holde den her ladekur i længere tid? Jamen det, det er så altså det der gør det. Ved du om Ioniq 6'eren, den kører med LFP batteri? Nej, jeg, jeg er ret sikker på, at det er et uh, det er et, et nikkel. Ja. Det kunne være lidt sjovt at se, hvad der var sket med den bil, hvis det var et lfp batteri ja, om, den. om den kan modtage strømmen så hurtigt, eller om man ja. simpelthen ikke kan det på 800 volts teknologi. Ja. Men øh, det er der helt sikkert nogle bilproducenter, der vil komme til at kigge nærmere <laughs> eller dykke nærmere ind i. Ja. efter Især den der øh, test, som, som Tesla-bjørn har, ja. har fået lavet. der så, ja. så hvis man er bilinteresseret, og man godt kan lide at se øh, biler og, og folk, der har, lidt forstand på teknikken, så vil jeg varmt anbefale at gå ind og kigge på Tesla videoer. Han er super inspirerende. Ja, og dygtig. Ja. Altså, virkelig. Ja. Så. Men uh, Jacob... Og så er han nordmand, og det, uh, det, har jeg det okay med. Jeg ved ikke, hvad dig. <laughs> jo, det er dejligt. Han snakker engelsk. Ja. Så, så og det er ikke sådan, du skal kunne norsk. Med lidt accent. Ja. <laughs> ja. Det er hyggeligt. Yes, men uh, det var vel egentlig alt, hvad vi havde valgt at bringe i bilpodcasten for i dag så kan vi egentlig bare sige, at vi ses om en lille uge. Vi ses, eller lyttes ved om nu tid, og husk, fra nu af udgiver vi om søndagen. Ha' det godt, du ved.